verdensrekordholder indtil Michael Phelps slog den for nylig. Jeg fik vist sagt, at han slog verdensrekorden for nylig i Santa Clara, så slog den altså igen i går i semifinalen med 1:57.52. Men Sivanen, hvis han skal med i løbet, så skal han altså noget hurtigere på de første 100 meter, end han var i går. Han er en katastrofalt dårlig 100 meter første 100 meter i semifinalen i går. Ja, lad os nu se. Michael Phelps bliver i hvert fald hurtigt ud. Også Ian Thorpe godt med ude, og Ian Thorpe skal også være med her efter de første 100 meter, hvis han skal gøre sig håb om en medalje. Og Sivanen noget bedre udlæg her også, og han har da også haft europarekord på rygcrawl, og han ved nok, hvordan der skal svømmes rygcrawl. Skidt vending, synes jeg. Undervandssvømning også af Sivanen, men lad os nu se. Det bliver brystsvømning, det bliver afgjort med de sekundære placeringer. Thorpe i øjeblikket på andenpladsen. Det vil da helt sikkert ikke være efter brystsvømning. Bovell kommer godt nu også på bane nummer 3, faktisk op på tredjepladsen. Sivanen har svært ved at hænge på her, men han vil helt sikkert komme på de sidste 100 meter. Det er hans absolut stærkeste 100 meter, og langt under verdensrekorden. Under et sekund, eller over et sekund under verdensrekorden af Michael Phelps. Han er helt ustyrlig i det her afsnit, må man sige. Bovell på andenpladsen, foran Thorpe. Og Thorpe, han skal altså hænge så godt på her. Han kan, hvis han skal have medalje. Vi ved, at der er ikke nogen, der kan slutte af bare i nærheden af lige så hurtigt som Thorpe på de sidste 50 meter. Jeg tror faktisk, Thorpe han ser ud til at gå efter medalje. Prøv at se, hvor hurtigt han så mig i brystsvømning, Thorpe. Det går stærkt den her gang. Han holder med Bovell af brystsvømning. Sivanen uden for billedet lægger faktisk og kæmper i øjeblikket om en bronzemedalje. Thorpe, han er rigtig godt med. Sivanen, læg mærke til ham her nederst i billedet. Og så kommer Rosolino også. Rosolino på bane nummer 5. Og 1,5 sekund under medaljen. Rosolino på bane 5 tror jeg vil få sølv. Måske Thorpe på bane nummer 2. Sivanen tror jeg ikke får medaljer, selvom han også skal slutte hurtigt af. Men prøv at lægge mærke til en tid, han får her. Han svømmer mætlig ind i et helt andet århundrede, må man sige. Det er helt vildt det her. Michael Phelps går mod en ny verdensrekord endnu en gang. Rosolino på andenpladsen. Thorpe har måske brugt for mange kræfter i brystsvømning. Nej, han får sin medalje, Thorpe. Men det bliver... Det passer ikke. Det 56, og jo, den er god nok. Halvanden sekund under verdensrekorden. Nej. Den mand er fuldstændig ustyrlig. 1:56.04. Det er vanvittigt. En verdensrekord, som stod med 1:58.16 helt tilbage fra 94, har han altså slået 3 gange herinde for kort tid, og nu